Jeg har trukket spørgsmål C, hvor jeg vil analysere to digte, der på hver deres måde tematiserer det moderne menneskes splittelse og oplevelse af krise. Den første tekst er Interferens af Johannes V. Jensen fra 1906. Det er et modernistisk digt fra samlingen Digte 1906. Johannes V. Jensen er en kanonforfatter og regnes som en af de mest centrale danske modernister. Han fik også Nobelprisen i litteratur i 1944. Det andet digt er Det er forvirrede tider, jeg skal fortælle om, af Theis Ørntoft, og det her digt er udgivet i 2014 i digtsamlingen Digte 2014. Theis Ørntoft er en nutidig dansk digter og ikke en kanonforfatter, men han har fået stor anerkendelse for sin måde at skrive om samtidens politiske og personlige kriser på. Først der præsenterede jeg teksterne og forfatterne, og næst her vil jeg fortælle min fortolkningshypotese. Derefter vil jeg analysere det lyriske jeg, tematikkerne og sproget og stilen i de to digte. Og så vil jeg komme med en perspektivering og en historisk læsning, og til sidst vil jeg konkludere på min fortolkningshypotese. Fortolkningshypotesen lyder: begge digte undersøger, hvordan det moderne menneske oplever splittelse og meningsløshed, men de gør det i hver deres tid og med vidt forskellige udtryk. Johannes V. Jensen beskriver en ændret eksistentiel splittelse og med et højt filosofisk sprog, mens Theis Ørntoft beskriver et ydre samfundsmæssigt pres og kritiserer samfundet i en direkte og rå stil. I Interferens er det lyriske jeg og intellektuelt og filosofisk jeg, der er præget af modstridende tanker og uro. Jeg befinder sig i en slags søvnløs trance og beskriver sine tanker som sjælig interferens. Interferens, som også er titlen, er et fysisk fænomen, hvor bølger forstyrrer hinanden. Og i det her tilfælde fungerer det jo rigtig godt som en metafor, fordi at det beskriver de modstridende følelser, som der er i jeget sind. Et citat fra digtet er: to diametralt modsatte livsbevidstheder mødes og skærpes i mit hjerte. Derudover er der også det her digt: pludselig føler jeg ganske fattigt og uden at røre mig en ulidelig smerte slå i min bevidsthed og svinde igen. I morgen skal jeg stå op, ladet med edder og livslyst. Her ses jo, hvordan jeget er splittet mellem forskellige psykiske tilstande, og det giver en følelse af uro og eksistentiel fremmedgørelse. Hos Ørntoft er jeget også splittet, men mere af ydre pres fra politik og nyhedsstrømmen. Han skriver for eksempel: jeg har ikke længere nogen overordnet plan for livet. Og så skriver han også: jeg har fået nok af at bilde mig samfundet ind. Og det peger jo på en følelse af tomhed og tab af tro, ikke kun på et personligt plan, men også i forhold til systemer og fællesskab. Her kan man så sige, at begge jeg oplever en fremmedgørelse, men Jensen fokuserer på indre eksistentiel krise, mens Ørntoft viser en samfundsmæssig opgivenhed. I begge digte er eksistentiel splittelse et tema, hvor man beskriver et jeg i en krise, men de to digte har forskellige årsager til krisen, og udtrykker dem også forskelligt. Derudover er fremmedgørelse også et tema. I Jensens tekst er det et indre kaos, der forstyrrer. Hos Ørntoft er det et samfund i form af samtidskriser, som for eksempel politik. Derudover så er der også en eksistentiel tomhed, hvor begge digte viser, hvordan det moderne menneske kæmper for at finde mening uden at finde den. Jensen bruger et komplekst og metaforisk sprog, f.eks. transcendentale smertevibrationer, iskold ro og flammende utålmodighed. Det her det er jo ligesom paradokser, der viser den indre splittelse, som Jensen har, og sproget er præget af høj stil, symbolik og filosofisk refleksion. Ørntoft skriver derimod i lav stil,
Han skriver meget direkte og groft. Han skriver for eksempel: de sløjfer skøjtebanen i årets kommunale budget. Hvad fanden er det for noget? Her er der tilføjelsen: hvad fanden er det for noget? Den gør det både til lav stil og også groft. Og derudover så gør det også meget direkte, fordi han direkte pointerer, at der er noget i politikken her, der er helt til hundene. Sproget afspejler et jeg, der er frustreret og opgivende, og stilen minder om en indre monolog, hvor tanker og indtryk vælter frem uden filter. Sproget i begge digte afspejler jegets mentale tilstand, de modstridende filosofiske refleksioner i Jensens digt, og vreden og det kaotiske i Ørntofts. I forhold til historielæsning, der er Jensens digt skrevet i begyndelsen af det 20. århundrede, hvor verden var i opbrud, nye videnskabelige erkendelser og modernitetens fremmarch førte til krise i tro og identitet. Digte passer ind i det moderne gennembrud og tidlig modernisme, hvor mennesket mister sin plads i verden og søger mening i et kaotisk univers. Theis Ørntoft skriver over 100 år senere i en verden præget af teknologisk acceleration, der skaber tonsvis af problematikker, især i forhold til identitetskriser. Hans digt er et godt eksempel på senmodernisme, hvor individet er overvældet af ydre pres og ikke længere tror på systemerne. Begge digte afspejler altså deres tiders største kriser, og det viser, hvordan litteratur kan bruges til at forstå både individet og samfundet. Begge digte kan perspektiveres til størstedelen af Michael Strunges digte. Eksempel er Nattemaskinen, hvor Strunge bruger konstruerede filosofiske og paradoksale udtryk. Ligesom i Interferens for eksempel skriver han oliehimlen, og så har han også de her kontraster mellem nat og dag. Derudover er Strunge kendt for sin oprørske og kritiske forhold til samfundet, ligesom Ørntoft, mens hans indre mentale kampe også afspejles i hans digte. Derfor afspejler Michael Strunge som forfatter indre eksistentielle kriser, ligesom Jensen, men også et ydre pres i form af hans oprør mod samfundet, ligesom Ørntoft. For at konkludere på min fortolkningshypotese har jeg gennem undersøgelsen af begge digt, min fortolkningshypotese var, at begge digte undersøger det moderne menneskes oplevelse af splittelse og meningsløshed, men i to forskellige historiske og stilistiske rammer. Og gennem analysen har jeg vist, at det lyriske jeg i begge tekster er præget af fremmedgørelse, at tematikkerne kredser om eksistentiel splittelse og tomhed, samt fremmedgørelse, og at sproget i begge digte afspejler jegets splittelse, men med vidt forskellige tone og stil. Dermed bekræftes min hypotese, at litteraturen skildrer på tværs af 100 år det samme grundlæggende problem, menneskets kamp for at finde mening, men de gør det på hver deres tidstypiske måde. Og så en tilføjelse fra en refleksion, jeg fik undervejs, det var, at jeg synes, det er tankevækkende, at selvom der er over 100 år mellem digtene, så kæmper menneskerne stadig med de samme grundlæggende følelse af uro og tvivl, bare af nye årsager. Og det viser ligesom litteraturens relevans, fordi den sætter ord på det, vi måske ikke helt selv kan eller forstår.